gamle, den blev bæring her. Det var da ærgerligt. Det var ærgerligt. Kom så. Så står vi bare sådan lidt. Hvad er det, I skal i morgen? I er frække, I to, ja? Ja, ja, ja. Jesus, I er frække. Håndene under i hoften. Sæt hånden i hoften, og I gør det. Så det er fuldendt. Kom, feminint og fuldendt. Lidt hurtigere med pegefingeren, Mikkel Magnus. Hånden i hoften. Godt, drenge. Hvor er I seje. Igen, forfra. Jesus, det ser godt ud. Fight. Op med albuerne, Magnus. Nej, Magnus, det var ikke så godt. Hvis du ikke gør det bedre end det der, når du er på tv, så kommer du ikke med til Michael Jackson. Nej, det er også svært at huske på. Det er meget svært. Det er en meget, meget, meget vigtig detalje, og meget svært. Hvem er Fernando? Fernando. Er det en, du kender? Fernando. Tyrkeren, det er en spanioler. Ole! Oh, jeg glemmer helt at kigge på jer med kameraet. Jeg synes, I er så frække. Giv den op, giv den op, giv den op. Hop, hop, hop. Kom så. Bad boy. Jeg bliver nødt til at bruge den til Zumba, den der. Kan du gøre det? Jo. Ja. Mm-hmm.